Hejsa. Den her video, den skal handle om at lytte til sig selv, eller til dig selv måske. Og det, jeg godt kunne tænke mig at dele med dig, det er, hvor sindssygt det vigtigt det er for dig og dit liv, at du lytter til dig selv. Jeg kunne også godt tænke mig at dele med dig, hvordan du kan gøre det. Og så selvfølgelig, hvad er det, der bremser dig for at få det gjort? Jeg hedder Malene Solborg. Og i min virksomhed, der gør jeg alt, hvad jeg kan. Jeg er mega passioneret for at hjælpe mennesker med at skabe overskud i deres hverdag. Og noget af det, der er den helt essentielle faktor for, at vi faktisk kan få en dag og en hverdag og et liv med overskud, det er, at vi evner at lytte til os selv. Og det kan godt være, at det lyder sådan lidt fluffy det her med, og så skal jeg lytte til mig selv, og så skal jeg mærke efter. Men hvis vi nu skiller dig ad på den måde, at du kan være styret udefra af det, andre mennesker fortæller dig, og det, de gerne vil have dig til at gøre, og det, du bør, og det, du skal, og det, du ser omkring dig. Og så vender os indad i dig til at sige, hvad er det indeni, der gør dig glad? Hvad er det indeni, der giver dig overskud eller dræner dig? Hvad er det sådan helt dybt inden, du egentlig gerne vil med dit liv? Og det har vi brug for at finde ud af og lytte på. Og så kommer det her nu med, hvad er det så, der bremser? Det er en travl hverdag, hvor vi er rigtig meget op i hovedet, og hvor den ene opgave og det næste tidspunkt, det spænder ben for, at vi faktisk har tid til at stoppe op og lytte efter. Og grunden til, at det er så vigtigt at stoppe op og lytte efter, det er, hver gang du tager et skridt, hver gang du laver en aftale, hver gang du siger ja eller nej til noget, så er det sindssygt vigtigt, at du ender at mærke efter, er det noget, der på den lange bane og den korte bane, er noget, der er godt for mig, og noget, jeg gerne vil have imod. Så er det godt, hvad du tænker ved dig selv. Jamen, jeg kan da ikke bare sige ja til eller nej til alt det, jeg ikke gider. Nej, det er ikke sikkert, du kan det. Men bare det, at du begynder at finde ud af, at det i hvert fald ikke er de ting, der dræner dig, eller du ikke synes er fedt, du laver hver dag. Det kræver, at du vender fokus, spotlight, ind i dig selv og lytter efter. Så travlhed, tidspres, alle andre mennesker, der trækker i dig. Hvis du får dårlig samvittighed over, at du ikke hjælper alle andre, eller passer ind. Hvis du er bange for, at du ikke er god nok, eller føler, at du skal levere en masse resultater, så er der en risiko for, du glemmer at lytte efter. Og der er også en risiko for, at når vi ikke lytter efter, så får vi heller ikke sat vores grænser. Det vil sige, der er meget stor sandsynlighed for, at du glemmer at sige nej, når du egentlig ikke har lyst eller overskud til det, du skal. Og du glemmer at finde ud af, hvad er det så, du skal i stedet for, som er langt bedre for dig. Det var ligesom, det var sådan de vigtigste elementer. Og så vil jeg godt lige slutte af med at sige, hvordan gør du så det her? Det gør du ved, at du punkt 1 begynder at sætte farten ned indimellem. Du kan ikke blive ved med at løbe så stærkt. Det er der ingen af os, der kan. Vi er et samfund, hvor der bare bliver skruet op for tempoet hele tiden. Og det duer ikke for os som mennesker. Vi er ikke til det. Så hvis du vil være med til at starte en bevægelse, jeg er allerede gået i gang, så sæt tempoet ned. En anden ting, det er at slukke dit hoved. Det kan være svært en gang imellem, men lige stop op og kom ned og mærk dig selv, maven, mavefornemmelsen. Hvad er det, der bliver sagt dernede? Hvad siger dit hjerte? Er det her noget, du vil blive ved med at bruge dit liv på? Og så stil dig selv spørgsmål. Spørg! Fordi der er sådan en lille mekanisme indeni, der faktisk giver dig nogle svar. Så hvis du virkelig vil have overskud i dit liv, så skal du lære at lytte. Og hvis du virkelig vil gøre de ting i dit liv, du synes er fedt, så skal du også lære at lytte, for ellers ved du ikke, hvad det er. Det var pointerne fra i dag. Kan du have en dejlig dag. Vi ses.